Hej alle sammen, og velkommen til min Follow Me Around. Nu tænker jeg sikkert, hvorfor er jeg blå? Og hvorfor er Elvira super lækker om morgenen klokken 7:30? Ja. Det er fordi, vi har sidste skoledag! Og det er bare for sygt, og jeg skal, I kan nok godt gætte, jeg skal være smølt, for jeg er helt blå. Jeg skal også lige have en kjole på. Og lige om lidt, så skal vi op til vores veninde Maria, hvor alle pigerne kommer, og så skal vi følges ned på skolen. Og jeg har tænkt mig at tage jer med rundt, og jeg skal være vært til vores show, og så skal vi ind i byparken, og så skal vi til fest og sådan noget. Og det kunne være sjovt for jer at se og sådan noget. Super sjovt. Super sjovt at se tilbage på. Jeg glæder mig i hvert fald mega meget til dagen. Så ja, vi ses. Hej! Vi er nu i gang med at kaste karameller, og vi er klædt ud alle sammen, og det er skide sjovt. Jeg tror, jeg går ned og prøver at kaste nogle karameller. Hej, Lotte! Nej, vi sidder her! Hej! Vi kaster lige karameller! Hvad? Det var så lidt! Kan I lige alle sammen sige hej? Hej! Simon, Simon, må jeg lige se dit kostyme? Åh! Det er tættere sammen meget! Det er okay, det er sæt. Der er jo kun, én dag tilbage. Lev, mens I gør det. En dag tilbage! Oh my god! Jakob, så skal vi have rykket på den der. Er I klar til at fyre den af ud på scenen? Vores allerbedste skolelærer. Hej! Jeg kommer ikke op med dem, så jeg står bare der. Dig. Har du noget, du kan fyre? Okay, Rune, kan du lige sige, vi er på lige om lidt? Vi er på lige om lidt, mand. At hver lærer lidt, de får vind på øjnene. Og så får de sådan nogle skæg med, hvad det er i øjnene. Hvem har haft særlig forhold til det før, i 5 sammen 10 år? Okay, nu er vi faktisk på vej til byparken. Det er vi, ja. Ej, jeg ser virkelig klar over. Jeg er virkelig mere beskrivelse. Ja, virkelig. Og vi har Jelle, der er lige ved at skifte sine bukser. Hej Jelle! Det er Emma! Mega fed regn! Ja. Det er super fedt, det her. Det crasher bare hele vores sidste skoledag, det her. Det er fucking med sig. Albo! Ja, albo! Så, vi er. Nu er vi på vej til byparken. Og ja, jeg er stadigvæk blå, og jeg er rimelig sikker på, at det kommer til at gå galt, det her. Der er nogen, der ikke er klædt ud, men jeg ser, der er klædt ud. Så skal vi tage bussen mega nedom. Ria, det kan godt være, at du kan drikke rigtig hurtigt, men du kan fandme ikke holde til ret meget. Jo, jeg kan godt holde til bare. Okay, jeg havde faktisk helt seriøst troet, at byparken det ville være fedt. Og gæt hvad? Vi er de første. Vi er de første. Som Ria, hun sidder og spiser gulerodsbrød. Ja. Og så sidder vi bare og venter. Vi sidder bare og venter. Fedt. Super fedt. Men de skulle komme lige om lidt. Og så spiller de. Ja, fedt. Okay, nu sidder vi så i byparken, og der er rigtig mange mennesker. Oh fuck. Okay, nu sidder vi så ind i byparken, og der er vildt mange mennesker, der er højt musik, og der er en masse mennesker rundt over det hele. Ja, man kan nok se dem her. Det er ikke sådan lige det største. Jeg regner med at tage i mindeparken i morgen. Ej, for helvede, min makeup den er ved at falde af. Shout out til Sofie. Og ja, jeg tager hjem. Klokken den er ved at være 2 nu eller sådan noget. Slaskesalle. Ja, slaskesalle, det bliver kaldt. Ja, og fede Emma og pattepiger. Ja, vi har pattepiger. Ja. Og fisefire. De har vist fået lidt for meget drik. I går, der lærte jeg nogle svenskere at sige, jeg har en stor. Og de var drenge.
Hold kæft, det var sjovt. Det var bare tilbage i børnehaven. Hvad sker der? Og vi skal hjem og bade. Vi skal hjem og bade, og så skal vi hjem til Iben. Iben, hun er lige... Julia! Iben er her, ikke? Hej, det er min kæreste, der. Nej, så er vi mega meget kærester. Ja. Det er vi. Det er vi. Ja. Det er det, jeg sagde. Jeg sagde, vi var meget kærester. Ja. Ej, prøv lige, han skal se. Ej, det er TikTok. Hvem er det? Prøv lige at overveje, hvad det er. Seriøst? Ej. Og nu er jeg så på vej hjem. Og så skal jeg lige have et hurtigt bad og lige have noget tøj med. Og så bagefter skal jeg over til Iben. Og så skal vi videre til gala, og efter det, så skal vi så til fest. Så der er lidt stress på, og klokken den er lidt over 4, 10 over 4. Og klokken 6, der skal jeg være til gala, og jeg skal lige nu og lægge noget makeup på nogle af pigerne og sådan noget. Jeg ved ikke, hvor meget jeg når, men nu må vi se, hvordan det går. Nu smutter jeg lige hjem og i bad, og så... ja. Okay, nu er vi så gala, men vi spiser egentlig bare, vi spiser tarteletter og sådan noget, og så fine poser. Og det ser, og det ser sådan her ud. Men du har min hemmelighed. Nej, vi får tarteletter. Okay, nu er vi inde på klubben! Bip, bip! Nu er vi inde på klubben! Og der er vildt mange mennesker, jeg kan ikke høre. Vi er så på vej hjem fra den der fest. Ja, jeg har Elvira med, hvis vi kan se hende. Ej. Så ja, vi ses i morgen, tror jeg. Hej! Hej allesammen. Nu er mig og Elvira kommet hjem, og Elvira hun ligger og sover. Jeg er sygt træt, og jeg har faktisk ikke mega dårlig. Jeg har rigtig ondt i fødderne, fordi jeg har haft høje hæle på. Jeg skal i hvert fald ind i Mindeparken. Det kan godt være, at jeg filmer måske. Okay, vi står lige nu i Mindeparken. Og det er rimelig stort, og det regner helt vildt, og det blæser helt vildt, så det er noget kaos. Det regner. Det er kaos, det her. Men det er fedt nok, når det stopper med at regne, fordi det gør det lige om lidt. Så fedt nok, ja. Nu er vi så på vej til Midtbyen. Vi sidder faktisk lige og venter på, at bussen der bliver fuldt op. Det er lidt meget gæmpe. Og vi får lidt at drikke og sådan noget, så det er bare super hyggeligt. Hej alle sammen, nu er jeg så hjemme igen, men det har godt nok været fedt. Jeg kommer lige fra Mindeparken af. Men ja, det har været super fedt. Så ses vi nok snart igen.